Velkommen til kvarters opdatering på seneste nyt. Det her er TVA Live. Den i forvejen højspændte situation i Mellemøsten eskalerede i nat efter, at Iran for første gang nogensinde har gennemført et direkte angreb på israelsk territorium. I løbet af natten har Iran sendt flere end 300 missiler og droner mod Israel, siger det israelske militær. האיום האיראני פגש את העליונות האווירית והטכנולוגית של צה"ל בשילוב קואליציה לוחמת חזקה שיחד ירתו את רובם המכריע של האיומים. Her ser vi billeder af, at det israelske luftforsvar skyder iranske missiler ned over Israel. Det israelske militær fortæller, at mindst en person er blevet såret under luftangrebet, og at en militærbase i det sydlige Israel er blevet ramt. Ifølge Israel har USA, Storbritannien og Frankrig været en del af nattens forsvar af landet. Irans revolutionsgarde bekræfter angrebet og begrunder det med det, de kalder israelske forbrydelser, blandt andet et angreb på det iranske konsulat i den syriske hovedstad Damaskus den 1. april. Iran mener, at Israel stod bag angrebet på konsulatet, hvor 7 personer blev dræbt. Det er ikke bekræftet af Israel. Som reaktion på nattens angreb har Israel efterspurgt et møde i FN's Sikkerhedsråd med henblik på at fordømme Irans handlinger. The situation is really frightening because we're afraid of what happens. אבל אני חושבת שהתגובה של איראן לא צריכה לעבור בשקט. כלומר, אנחנו צריכים להגיב כי איראן היא מדינה. ועד היום נלחמנו מול ארגון טרור שהוא לא מדינה והוא לא עם, הוא פשוט ארגון טרור שמבצע רצח והוא פרא אדם. Og det er ikke kun fra Iran, at Israel er blevet angrebet. For i nattens løb er der også sendt 55 raketter mod Israel fra libanesisk territorium. Det oplyser det israelske militær ifølge CNN. Præcis hvem der har affyret raketterne, oplyser de ikke, men den iransk støttede Hizbollah-milits har lavet lignende angreb flere gange de seneste måneder. Det israelske militær fortæller også, at der er blevet affyret objekter mod landet fra Irak og Yemen. Samtidig har israelske jagerfly i løbet af natten ramt en række militære bygninger i et kompleks i Libanon, som ifølge Israel tilhører den militante islamistiske bevægelse Hizbollah. Det skriver det israelske militær ifølge Times of Israel på sociale medier. המערכה הזאת עדיין לא הסתיימה. אנחנו צריכים להיות ערניים וקשובים להנחיות צה"ל, להוראות פיקוד העורף ולהיערך לכל תרחיש. יחד עם זה, את הגל המשמעותי ביותר, הראשון, בלמנו ועשינו את זה בהצלחה גדולה. En af dem, der oplevede angrebet i nat, var danske David Serner, der er præst i den danske kirke i Jerusalem. Det er jo en mærkelig fornemmelse at være hernede, fordi på den ene side, så sker der ikke rigtig noget i Jerusalem eller i omegnen her. Men truslen er jo reel, så det er den der blanding af, at man egentlig oplever, at Israels forsvar har rimelig godt styr på det, og ikke på den måde er bange for, personligt i hvert fald, for at blive ramt, eller der er noget, der rammer os. Og samtidig med, at man jo så godt kan se og høre, at det er nogle voldsomme ting, der sker, og truslen er reelt. Og nu har jeg forbindelse til dig, Puk Damsgaard, vores Mellemøst-korrespondent. Iran siger jo, at nattens angreb var en succes, og samtidig så siger Israel, at deres forsvar var en succes, fordi de lykkedes med at nedskyde 99% af droner og missiler. Hvad siger det om situationen? Altså, der er ingen tvivl om, at Iran har kalibreret det her angreb meget nøje. Det er ikke noget, de bare kastede sig ud i. Dels så vælger de at angribe i en tid, hvor USA i forvejen har advaret om, at det kunne ske. Både USA og Israel har forberedt sig på angrebet, og Iran vælger jo så også at annoncere angrebet, mens det pågår, altså i relativt god tid, inden at droner og missiler når til Israel. Vi ser så også, at det er meget begrænset med skade. Der er en 10-årig pige, der er blevet såret, og der er noget mindre skade på en militærbase. Så Iran har jo kalibreret med den tanke, at meget af det her nok ikke vil ryge ned. Og det minder mig faktisk om dengang Iran også
udførte et gengældelsesangreb. Det var mod amerikanske interesser. Det var i 2020, hvor USA havde dræbt topgeneralen i revolutionsgardens Quds-styrke, Qasem Soleimani, ved et droneangreb i Bagdads lufthavn. Og der sendte Iran en byge af missiler ind over en irakisk Al-Assad-base, hvor der både var amerikanske soldater, men også danske soldater. Og dengang blev de på basen også advaret i så god tid, at de kunne nå at søge dækning, og at skaden ville blive begrænset. Så der er ingen tvivl om, at Iran har tænkt over det her. Samtidig kan Israel jo vise og sige, jamen vi har været i stand til at modstå det her angreb fra mere end 300 droner og missiler. Og det kunne jo tyde på, måske, det er en spekulation, men hvis Iran kalder det en succes, og Israel siger, at forsvaret var en succes, det kan jo være, at det kan dæmpe sindene i den kommende tid. Men Israel overvejer selvfølgelig lige i øjeblikket, hvilke skridt de skal tage efter det her historiske angreb fra Iran mod Israel. Tak skal du have, Puk. Og så skal vi videre til en anden dansker, som har oplevet angrebet i Israel. Det er dig, Jakob Melchior. Du har boet i Jerusalem i 30 år. Hvordan oplevede du natten og det iranske angreb? God eftermiddag, Ulla. Jeg vil sige, at jeg vil lyve, hvis jeg siger, at det ikke har været nervøst og spændt her i løbet af aftenen og natten. Vi fik allerede i går aftes at vide, at for eksempel vores søns spejdertur i den her uge er blevet aflyst, og efterhånden så byggede spændingen sig op, og vi sad alle sammen hver på sin måde og prøvede at få tiden til at gå, enten med at følge nyheder minut for minut, eller som jeg selv gjorde, at prøve at se Danmarks Radios anden sæson af orkestret for at få lidt adspredelse frem til, at angrebet så fandt sted her kl. 2 i nat. Og det må jo have været noget af et vakuum at gå i, fordi I ganske vist var blevet advaret, men jo ikke kunne vide præcist, hvornår det ville komme og i hvilken form. Så hvordan var natten? Kunne I høre noget? Ved totiden 22 cirka hørte vi nogle ret kraftige sprængninger her i nærheden af Jerusalem, eller over Jerusalem. Og et minut eller to senere kunne vi så høre sirenerne, hvorefter vi gik ned i det sikringsrum, vi har i forbindelse med vores lejlighed. Og der skal man til at tænke på her til morgen, at det er sådan utroligt, hvor stor tillid vi egentlig har til systemerne. Fordi at da vi hørte de første bum der klokken 20 minutter i 2, der blev vi bare siddende, hvor vi nu sad. Og det var først, da sirenen lød, at vi faktisk bevægede os til sikringsrummet. Så der er enorm tillid, på trods af, at der også er enorm frygt og nervøsitet. Jakob Melchior, tak skal du have, fordi du vil deltage her hos os. Ja, tak. Der er endnu ikke kommet et officielt svar fra Israel på, om man vil gengælde nattens angreb fra Iran. Men iranske borgere begyndte allerede i nat at forberede sig på, at det kan ske. Her er det billeder fra den iranske hovedstad Teheran, hvor hundredvis af bilister kort tid efter angrebet kørte til byens tankstationer for at sikre en fyldt tank. Og flere iranske lufthavne har ifølge Reuters aflyst flyvninger indtil mandag. Kl. 14.30 dansk tid mødes det israelske krigskabinet for at tale om en reaktion på Irans angreb. Det skriver det israelske medie Haaretz. Både Israels forsvarsminister og udenrigsminister har tidligere på ugen truet med et angreb på Irans territorium, hvis Iran skulle gennemføre et angreb på Israel. Og nu er du med os, Christian Mouritsen, international analytiker ved Berlingske. Så Israel taler jo altså om at svare igen, mens hele det internationale samfund jo maner til besindighed, fordi de har ikke nogen interesse i, at situationen eskalerer. Hvilken reaktion og respons kan vi forvente fra Israel? Det er jo det, hele verden venter utrolig spændt på, fordi det aner vi jo rent ud sagt ikke. Der er jo et meget stort pres på Israel for at holde sig tilbage, netop fordi en eskalering af den her konflikt er bestemt ikke det, nogen har brug for i øjeblikket. Men alle frygter jo, at Netanyahu vil svare igen på det her angreb. Og så er det store spørgsmål, hvordan gør han det? Hvis han gør det med et direkte angreb på Iran, så åbner vi nærmest Pandoras æske for noget, der kan blive meget, meget voldsomt. Ja, og Christian, vi skal lige høre fra stabschefen for Irans væbnede styrker, fordi ifølge ham så vil Iran svare hårdt igen, hvis Israel laver et gengældelsesangreb på Iran. این عملیات از نظر ما خاتمه یافته است و قصدی بر ادامه این عملیات وجود نداره.
اما چنانچه رژیم صهیونیستی اقدامی رو علیه جمهوری اسلامی ایران چه در خاک ما و چه در مراکز متعلق به ما در کشور سوریه یا جای دیگری انجام بده، عملیات بعدی ما بسیار بزرگتر از این انجام خواهد شد. Christian Mouritsen, kunne der være en sandsynlighed for, at Israel bare tager den succes, det kan siges at være, at de lykkedes med at nedskyde langt de fleste missiler, og så vælger ikke at reagere yderligere? Ja, det kan man jo håbe på, at de gør, fordi der er jo rent faktisk ikke sket andet, end at Iran har fået lov til at markere sig. Det, der bare er det store spørgsmål, er jo, at Netanyahu har jo i mindst 10 år prøvet på at presse på for at få USA ind i Mellemøsten igen. Forstået på den måde, at Israel ser på den lange bane en strategisk interesse i at have et opgør med Irans atomlager. Forstået på den måde, at Iran jo er i gang med at udvikle civil atomkraft, men frygten er jo selvfølgelig, at de udvikler atombomber. Så Netanyahus langsigtede mål har hele tiden været at lave et opgør med Irans atomanlæg, og USA har frygtet i mange, mange år, både under Obama, Trump og præsident Biden, at Israel skulle gå enegang og foretage bombeaktioner imod de her atomanlæg. Hvis de gør det, og hvis de vælger den vej der, så kan man godt regne med, at der sker en eskalering af konflikten i alvorlig grad. Vi skal herhjem. Aarhus Havns plan om at dumpe 400.000 kubikmeter jord i Kattegat møder nu kritik fra flere organisationer. Det er her på placeringen Yderflak 2 i Kattegat, at havnen vil dumpe de tusindvis kubikmeter jord, som er havnebund, som bliver gravet op i forbindelse med havnens kommende udvidelse. Men det kritiseres af blandt andet organisationerne Levende Hav og Bæredygtig Kystkultur, fordi jorden indeholder tungmetaller. Indholdet overstiger dog ikke Miljøstyrelsens krav. Kritikken afvises af Aarhus Havn, hvor man ikke mener, at jorden er forurenet. FC Midtjyllands svenske landsholdsspiller Kristoffer Olsson gør store fremskridt i sin rehabilitering. Det skriver FC Midtjylland i en pressemeddelelse. Olsson mistede i slutningen af februar bevidstheden i sit hjem, og siden da har han været indlagt. Men for en måned siden blev han udfaset af respirator og i stedet overført til Hammel Neurocenter. Svenskeren var ramt af flere små blodpropper i begge sider af hjernen, som følge af en ekstremt sjælden betændelsestilstand i hjernens kar. Men nu går det fremad, oplyser FC Midtjylland. Og dermed så er vi fremme ved et kig på vejret. Det har du klar til os, Helena Holvad. Det har jeg, og det er altså vældig blæsende i det nordjyske i dag. Her er der et frisk billede fra Hirtshals, der viser, at det er altså med en kuling i middelvind og også vindstød af op til stormstyrke på de kanter. Lidt mildere er det trods alt ind over land, men det bliver altså med en frisk til hård vind dagen igennem i de lyse timer landet rundt. Så bliver det med plads til solen i perioder, men der kommer også efterhånden lidt flere skyer ind fra vest. Det kan altså godt være, at de giver lidt dryp fra sig, så vær lige opmærksom på det, hvis at man gerne vil undgå, at det bliver våd i dag. Temperatur lidt lavere end det, vi oplevede i går, sådan en 8-10 grader herude på eftermiddagen, og så falder termometeret, eller temperaturerne falder et par grader i løbet af aftentimerne. Det bliver sådan en 4-7 grader mange steder. Det bliver dog en aften med tørt vejr, indtil vi så i løbet af natten har et nyt nedbørsområde forude, som ligger på lur og skal ind over Danmark i løbet af mandagen. Det kan godt være, at man får en dag med tørt vejr først på dagen længst mod øst, men mandagen det bliver altså med gråvejr og vådt vejr i store dele af særligt Jylland. Tirsdag der hænger det her nedbørsområde ved sådan i de sydligste dele af landet, så der kan det godt gå hen og blive vådt igen, men måske der er plads til solen længere nordpå. Og så er det altså en periode, vi går i møde med lidt lavere temperaturer. Det bliver med sådan en 5-10 grader de fleste dage, og så kan vi altså godt se frem imod lidt nattefrost igen. Vi har om natten sådan en temperatur omkring frysepunktet, svingende med et par grader til plus eller minusgrader.